Hello guys and welcome to another episode of my new Minecraft video. Today we're gonna play with pistons. We're gonna make an elevator. You want a potato in your mouth? I'm gonna give you a potato. Mikkel, hvordan fandt vi hinanden? Jamen, vi rørte lidt ved hinanden til at starte med, og så derefter så det udviklede sig til mere og mere efterhånden. Og til sidst så endte det med at vi snavede hinanden, altså det var fucking sindssygt, er du vild? Jeg synes du var fucking lækkert, altså det kan jeg godt love dig for. Bare snave sådan en lille dreng på hvad, 12 år. Det er bare lækkert, jeg elsker det. Og jeg har aldrig oplevet noget main til, altså bare... Det er bare fucking dejligt, altså. Ja, okay. Ja. Ved du hvad det bedste var? Det var hjemme ved min onkel. Altså Mikkels stedfar. Så det blev jo bare mega bedre, ikke? Så... Stedfar? Ja, han er jo din stedfar. Det er min papfar. Stedfar og fucking papfar er det fucking samme. Din fucking retardo. Prøv lige at høre her, din goddamn potato. Hvis du skal have slag, og det skal du. Hvis du skal have pik, og det skal du, så skal det kraftedeme pakke med vanillepik. Det kan jeg godt love dig for, det er dejligt. Oh, would you look at this guy? He's insane! He got a triple kill! I have never been seen something like that, man! That was insane, I love you! Can I fuck you hard? Maybe do the fuse egg! Do the fuse egg! It's gonna explode! Echo! Did I? Do you wanna build a goddamn car? Cause this is fucking broke. Yeah! Det er dejligt det der. Min reaktionstid den er på 20 sekunder. Det er fucking fedt. Oh hello! It's my game, my friend! Så bliver de det med popo! Det gav mening! Yeah! Skal du have morgen og cola? Eller morgen og cola med is? Så hvis du nu godt kunne lide noget bibis, så vil jeg med glæde give dig det. Det er fedt. Det er dejligt 60 fps. Det er bare dejligt. Der kommer ikke nogen langt. Det er trist. Jeg er garanteret at blive muted. Det er fedt. Gider du godt lade være med at kigge mig, de fucking fede faggot? Det vil være dejligt. Mange tak. Elsker dig. Elsker du mig? Shut! Please! Please! My eyes! My ears! My face! Yeah, oh, han fik et kill mere, det er fucking fedt. With a fucking heart in his name, man, that's good, I guess. Har jeg lyst til at se min pik? Alle der med lyst til, ja, det er det, det er dejligt, mange tak. Yes. Stole og spurgte os. Kom nu! Spring for helvede! Spring back! Yeah! Fuck, hvor er det fedt. Det der, det er fandme reaction time på 0 sekunder. Det er fandme fedt! Stole dans på tøj. Fuck! Har du mange? Hold kæft! Hold kæft! Drop bomben! Hold kæft! Nej, de får ikke bomben. Jeg går suicide. Fuck det lort. Så hvis jeg siger bare at pushe med, så havde jeg ikke været død. Men det er fedt. Morgen og cola. Eller morgen og cola med is.